fordi jeg skulle bruge en bog til kameraet. Og så glød det lidt. Vi er nødt til at sidde lidt tæt. Jeg cyklede lidt stærkt, og jeg har spist hvidløg i går. Tiden er et bedre liv. Teaser for episode nummer 80 med Sofie Danneris. Den hårdarbejdende. Er der nogen af dem, som har svært ved at få et arbejde, som har svært ved det, fordi de lugter? Jeg tror ikke, det er den eneste årsag til, at man ikke kan få et arbejde. Det er ofte en masse sammengribende problemstillinger. Ja. Og hvor du så spørger, er du klar til at arbejde? Er du arbejdsmarkedsparat? Fra borgernes side, så kan det være meget mere kompliceret. Og de kan være parate den ene dag, og så kan de være ikke parate 2 dage efter. Er det ude et ord? Altså, stammer det fra græsk, eller... eller er det noget, der er sådan opportunt sat sammen? En nem, enkel kategorisering af nogen, som er klar, og nogen, som ikke er klar. Som sjældent afspejler den virkelighed hos de borgere, der skal puttes i de her kategorier. Derfor skal du med, for du tager udgangspunkt i det her borgerperspektiv. På med podcastparatheden. Vi skal være parat til mange ting. Ja.